too if you're out in the real world. But I feel like we're gonna get to know them really well out here, so it's probably all right for me to say that. I don't know. Does it offend? Come on. Start putting again. Så nede i en uofficiel lejr nede ved Dick's Creep Gap. Og skal nu afsted på en officiel 17 miler. Den der, i dag tror jeg vi holder den. Og hvor vi ender i Standing Indian Shelter. Og det vil sige, så er vi også i North Carolina. Så det bliver vores første nat i North Carolina. Lidt koldt her til morgen. Solen er fremme. Vi er gennem skyggen. Vindstille. Så lidt i modsætning til i går. Uden alt for meget vind. Hvilket er meget rart. Det gjorde også, at natten egentlig var okay. Min luftmadras er punkteret, og det er svært at finde det hul herude, så der skal pustes lidt op i løbet af natten. Så det må jeg fikse, når jeg kommer til byen. Det er herude, der finder det sikkert ikke, men vi tager sig på lidt bedre sådan i morgen. Vi ses. Højeste punkt, vi nok ender på i dag, eller helt sikkert ender på i dag, bliver Sharp Top med omkring 1298 meter, og vi er nede i omkring 900 meter i øjeblikket, så ikke, men det går stadig altid op og ned, ikke for meget, der bare går fladt, og solen skal komme op. Så har vi været i gang i en 50 minutter, og allerede før klokken 9, jamen, der røg overtrøjet. Nu er skjorteærmerne rullet op, så meget varmere end i går. Ingen vind. Igen masser af sol, så det kan vi ikke klage over. Så gode ben. Første uge på sporet, og første dag i dag, hvor jeg fik hørt lidt musik undervejs. Der var behov for lige at få hørt lidt god rockmusik, noget god 90'er, Life of Agony. Det er det gode ved musik, det er, at ligesom kan med til at understøtte de følelser, man lige går med, eller hvis man har lidt energi, der skal ud. Og så er der blevet lavet, må jeg sige, nok det første intervalpas. Der var lige lidt ekstra energi, der skulle ud, så 40 minutters fuld brag.
lad os sige, nok 20-25, så var ballonen ved at være tom. Men det var så godt. Selvom det er meget det, man sikkert hører, det er lidt mørkt i det, så er det sgu med til at give lidt lys i sindet. Så det var det, musik kan. Det ligesom kører med til at rense nogle ting ud og så videre. Så det var der sgu overfor. Så nu tager vi lidt mere stille og roligt igen. Nu er jeg har pulsen noget helt op og ringe. Så jeg har været 2 timer på sporet. Omkring 10 km. Så og vi har omkring de her 4-25 dage, så lidt under halvdelen. Hej. Hej. Ups. This is it. This is it. Lige kom op på toppen af et højeste punkt for i dag. Og hold da, det var hårdt. Vi startede nede for bunden, hvor vi krydsede grænsen mellem Georgia og North Carolina. Så er det bare gået op ad lige siden. Og den trækker sgu tænder ud, men det er også fedt. Der er ikke så god en udsigt. Eller der er en fin udsigt, man kan bare ikke rigtig... Der står lidt træer i vejen og så videre. Vejret er godt. Kampsveder. Nu begynder benene at kunne mærke dagens strabasser. Fordi det er godt nok, der har godt nok været en del højdemeter i dag. Det føles i hvert fald sådan. Og det skulle være lidt mere kopieret. Det er i hvert fald lidt højere terræn i North Carolina generelt, end i forhold til Georgia. Så vi mødtes til noget frokost nede ved grænsen, nede ved North Carolina og Georgia. En lille tramally på Jess, Kasper og Mountain Goat har undertegnet. Og valgte også lige at følge sig noget af vejen op, og så dele os lidt op undervejs. Alt afhængig af bare for gode ben, man nu har også. Så men, det er en blissful dag i dag. Smukt. Hikers high. Hikers low. Væggen. The wall. Den har jeg ramt nu. Det vil jeg så godt lidt, da jeg skulle sætte tempoet over. Det er også varmt i dag. Det er sgu lidt hårdt. Og rundt de 20 km, det her der var jeg tilbage af vand. Og der skal drikkes. Det bliver drukket. Der er 2 miles tilbage til der, hvor jeg skal ende i nat. Det her 3 km. Det er ned af det meste, så det går nok. Det er en spidskomt langsomt. Men det går langsomt. Det går rigtig langsomt. Men vi skal nok nå frem. Og så skal jeg slappes lidt af. Og så skal der nok i lidt shorts og t-shirts. For det, jeg tror i hvert fald, vi har rundet det tæt på de 20 grader. Så det er stadig godt, men i dag er det lidt hårdt. Åh, en himmelsk lyd. Jeg står lige op og tager lidt vand, ikke?